Upsi, jeg troede ikke, vi var i gang nu. Nå, lad os starte. I dag, der skal vi fokusere lidt på skulderledet, som sidder heroppe. Vi skal komme ind på, hvad der karakteriserer et skulderled, hvad der definerer det. Vi skal også komme ind på muskler omkring ledet. Vi skal snakke lidt om nerver, som løber ud her, og forsyner de forskellige muskler. Og ja, jeg synes bare, vi skal starte. Så den første punkt på 7-reglen, som vi gennemgår, det er ledtype. Og fordi at vi har at gøre med et enkelt led, så vil det sige, at der kun er en ledhule, hvor at vi også har en spalte imellem ledfladerne, hvor der simpelthen er noget væske hen i den her ting, i den her ledhule her. Og det er også en af de ting, der karakteriserer et ægte led. Derudover så har vi også at gøre med et kugleled, og det kommer vi ind på en lille smule senere, hvad der ligesom definerer og karakteriserer et kugleled. Det er i forhold til frihedsgrader, hvad kan det, hvordan kan det rotere, ekstendere, flektere osv. Og det kommer vi også ind på, men det er et kugleled, vi har at gøre med. Så har vi også at gøre med et enkelt led, og det vil sige, at vi kun har én ledhule at gøre med. Så en enkelt led. Det sidste ting, vi skal snakke om, når vi i forhold til den her punkt nummer 1 her, det er så vidt om det er et simpelt eller et sammensat led. Og hvis vi går ned og fokuserer på nogle andre led, hvor vi har at gøre med flere knogler, så snakker vi altså over 2 knogler, så har vi at gøre med et sammensat led. Men fordi vi kun har 2 knogler her, så snakker vi om, at skulderledet er et simpelt led. Super. Så det er første. Yes. Næste punkt, vi har at gøre med her, det er punkt nummer 2. Og søse ledflader. Under det her punkt her, der fokuserer vi på 2 ledflader. Vi fokuserer på capitis genodale, og vi fokuserer på caput humeri, som danner ledhovedet, og den første, det danner ledskålen, altså capitis genodale. Super. Vi fokuserer lidt, starter med capitis genodale, og så skal vi forestille os, det er sådan en pæreformet skål, som er meget sagittal og meget lodret her i skulderledet, og det dækker ligesom kun en tredjedel af overfladen her på caput humeri. I forhold til ledhovedet dækker det kun en halvdel, altså caput humeri, dækker kun halvdelen af det her kugle overflade, og i forhold til den anatomiske normalstilling, så peger altså det her ledhoved her, det peger altså en lille smule op efter, og en lille smule bagefter, som gør, at den stikker en lille smule ud fra ledskålen. Og nogle af de her ting her, eller den her ting her, at den stikker ud efter, har betydninger for sådan som frihedsgrader og sådan noget som bevægelse. Men frihedsgrader kommer vi ind på nu. Super. Så, frihedsgrader. Vi snakker om frihedsgrader, at vi har 6 frihedsgrader. Vi har 3 forskydninger, og vi har 3 vinkelbevægelser. Vi snakker ikke om forskydningerne, vi snakker kun om vinkelbevægelserne. Yes. Super. Så den første vinkelbevægelse, vi har at gøre med, det er bevægelsen, som fungerer i det, der hedder det sagittale plan, det vil sige det her plan, omkring en transversal akse. Yes. Og nogle af de her bevægelser, der foregår her, det er, vi snakker om, der foregår en flektion hedder det. Jeg får allerede ret meget lige nu, det er jeg ked af. Og en ekstension i det sagittale plan. Derudover har vi også en vinkelbevægelse, som foregår i det frontale plan omkring en sagittal akse. Og det er det, der hedder adduktion og abduktion. Abduktion, som betyder bortføre, så vi bortfører altså noget væk fra kroppen. Og omvendt, adduktion adducerer mod kroppen, som foregår i det frontale plan omkring en sagittal akse. Altså abduktion, adduktion. Den sidste frihedsgrad, vi fokuserer på her, vinkelbevægelse, det sidste, er i det transversale plan omkring en vertikal akse. Altså det transversale plan omkring en vertikal akse. Og i det her tilfælde er det indad og udad rotation. Så det vil sige, altså, vi har en indad rotation, en indad rotation og en udad rotation i det transversale plan omkring en vertikal akse. Og det er også en af de ting, der er med til at karakterisere og definere
definerer det her kugled, at de har alle frihedsgraderne, eller de har alle vinkelbevægelserne, og det ser vi også i hofteledet. Det næste punkt, vi har at gøre med her, det er kapsel. Under kapslen her fokuserer vi på to ting. Vi fokuserer på det synoviale membran, og vi fokuserer på den fibrøse kapsel, det fibrøse og et kortigane fiber. Super. Det første synoviale ting, det første vi snakker under den synoviale membran her, det er, at den går simpelthen fra brusgran til brusgran. Den her membran her, den er meget tynd og meget sådan gennemsigtig. Den har ikke nogen former for mekanisk støtte i det her led her, men den er med til ligesom at vedligeholde de her bruskflader og ernære bruskfladerne. Derudover så står den også for ligesom at mindske de her friktioner, der forekommer mellem ledfladerne. Så ja, ingen mekanisk betydning. Derudover så har vi ved begge brusgrane, hvor at den starter og slutter, har vi nogle omslagsfolder, hvor at den er større nedad til, og ikke lige så tyk opad over til. Det næste, vi fokuserer på her, det er det næste ting, det er det fibrøse, de kortigane fibre, som er rundt om kapslen her. Og der snakker vi om, at vi har om at gøre med noget tyndt og noget slapt og noget stærkt. Og i det her tilfælde her med det her skulderled her, fordi at det er nogle store bevægelser, vi skal lave, og nogle meget, hvad kan man sige, fleksible øvelser, så har vi at gøre med et slapt led, fordi at den skulle komme rundt i nogle forskellige yderpositioner. Derudover så kan vi også snakke om, at det her led her, det er tyndt. Det er ikke noget, vi kan sådan finde ud af, men det er noget, vi kan ligesom læse os til. Så ja. Derudover så har vi den her fibrøse her. Den går altså fra membranen herop på tuberculum majus og herned til column, det her cilium, som jeg har svært ved at udtale, column herunder. Så det vil sige, at den også kører sådan ned under og nærmest fra brusgran til brusgran. Ja, så altså fra ledskålen fra ledhovedet og så ned til og en sidste ting, som jeg også skal snakke om her med den fibrøse kapsel her, det er, at man snakker om den er mere stram, altså eller forstærket på bagsiden og forsiden, og i det her tilfælde med skulderledet her, snakker vi om, at den er stærket her på forsiden. Så også en vigtig ting at have med. Ja. Jeps. Nå, vi er nået til næste punkt, som i det her punkt er ligamenter, og i forhold til lokalet har vi skiftet. Førstesemesteren skulle bruge det lokale, jeg havde før, så vi skifter lokal, og vi har skiftet skelet. Ja, han har lidt hårdere ham her, men vi fokuserer bare på den seneste side i stedet for. Yes. Ja, ligamenter deler mange af de samme ting, som kapslen gør. Begge to har mekanisk virkning. Det vil altså også sige, at ligamenter er også med til at begrænse, hvad vi kan og hvad vi ikke kan i forhold til bevægelser. Løber fra knoglepunkt til knoglepunkt, det vil sige en fiberretning. Derudover har vi i det her tilfælde to ligamenter, som vi vælger at fokusere på, når vi snakker om skulderledet. Vi vælger at starte og snakke om ligamentum coracohumerale, som løber fra processus cornedeus til tuberculum majus, altså det vil sige vandret. Yes, jeg ved ikke, om jeg kan ane det med mine fingre. Det er lidt svært, jeg skulle måske have tegnet det. Too late. I forhold til funktion, som vi også vælger at snakke om, når vi snakker om ligamenter, så har funktionen her, altså at den begrænser både adduktion og udrotation. Det vil altså sige, at man ikke har svært ved at udrotere og lave en adduktion samtidig. Derudover så gør den også, at ved en udrotation, der holder den altså caput humeri på plads inde i glenoidale, som ligger herinde bagved. Så en af funktionerne. Det næste ligament, vi fokuserer på, det er ligamentum glenohumerale, tror jeg det udtales, som udspringer fra forsiden af cavitas glenoidale, det vil sige lige her bag ved roden af processus cornedeus, og går over og hætter sig over på humeri, det vil altså sige i det tilfælde column, som jeg har rigtig svært ved at udtale, coracocum, og det vil sige altså foran og under caput. Ja, men jeg har svært ved at udtale det. Så det her led her, eller det her ligament har altså 3 dele. Den har en øvre del, en midterdel og en nederste del. I forhold til, hvis vi kigger på akserne og kigger på bevægelserne, så kan vi snakke lidt mere om begrænsninger, hvad den kan og hvad det ikke kan. Det her ligament og hvordan det holder bevægelsen tilbage. Så ja, hvis vi vil der fokusere på den vertikale akse ved udrotation, der bliver det her mindsket.
alle dele af ligamentet ligesom stopper ved det her, fordi det ligger, som det gør. Så det vil sige, altså, ved man ligesom udroterer, vil det ligesom blive strammet op, og det vil så også mindske bevægelsen på et tidspunkt. Så det er også derfor, at vi ligesom ikke kan komme helt rundt om. Så hvis vi får fokusere på den sagittale akse, så snakker vi både om de øvre dele og de nedre dele, hvor de her øvre dele vil stoppe en adduktion, og de nederste dele vil stoppe en abduktion. Så det var i forhold til den sagittale akse. I forhold til det sidste, som er den vertikale akse, transitial akse, der snakker vi om ekstension og flektion, og der snakker vi sådan set lidt om alle delene. Og det er jo som, altså, at vi kan jo godt lave en flektion og en ekstension, men altså på et tidspunkt vil det jo simpelthen det her ligament blive strammet op, så hvis vi får ligesom en form for manchette, så altså en karklud, hvis du strammer den, vil på et tidspunkt ikke kunne blive strammet mere. Så det er også egentlig årsag, så vi ikke bare kan køre hele vejen rundt, som stopper på et tidspunkt. Ja, så det var i forhold til den vertikale akse, og det var så lidt i forhold til alle, eller de to ligamenter, som jeg vil fokusere på. Yes. Super. Så er vi kommet til punkt 7 nu, som omfatter de resterende, som vi ikke har snakket om. Det er sådan noget som bursager, den ekstra ledskål i det her tilfælde, og så muskler. Muskler, ledskål, bursager, alle mulige sådan ting, som der ikke er blevet sagt tidligere, og som også er værd at nævne i den her 7-punktsregel her. Og jeg tager det sådan, at jeg snakker først om sådan noget som alle mulige ekstra ting, ekstra ledskål, bursager, skeder, seneskeder, og så efter kommer jeg så ind på sådan noget som nerver, efterfulgt af muskler, for det leder lidt op til musklerne, og så slutter vi af med noget kar til sidst. Så det er lidt det, der kommer til at ske herfra. Yes, så vi starter ud med at snakke om det punkt, der hedder den ekstra ledskål i det her omfang. Det ekstra ledskål består af et ligament, som hedder ligamentum coracoacromiale, som udspringer fra processus coracoideus og går hen og fra processus coracoideus og hen på acromion, og den foreligger sådan også igen som lidt de andre, som sådan et ligament ovenpå her. Og det, at den er med til ligesom at bidrage med af en ekstra ledskål, det er altså hver gang, at der kommer noget stød op i armen, er det her ligament ligesom med til ligesom at reducere det her stød og tage imod skaden, hvis man kan sige det sådan. Så det er sådan den ekstra ledskål, der snakker om. Yes, så går vi hen til bursager. Bursager har vi 3 at gøre med. Vi har 3 bursager her i skulderledet, som er værd at nævne. De her bursager, de fungerer lidt ligesom sådan nogle slimsække. Det er fordi, at hvis vi forestiller os, der ligger noget knogle mod noget knogle, eller noget kollagenvæv mod noget kollagenvæv, så kan vi ligesom prøve at sammenligne det med, hvis der er noget stof mod hinanden. Og hvis det ligger og gnider op af hinanden i længere tid, så får vi slitage, som vi kender det. Og så er det så genialt, at vi har noget, der hedder bursager. Bursager er en form for sæk, hvor inde i sækken, der er der noget sådan en slimmasse, noget væske, som gør, at det kan glide. Og de her, hvad kan man sige, hver side er fra det ene punkt til det andet punkt, fra den ene part til den anden part, og det gør simpelthen, at ligesom det er den, der gnider og tager varmen, tager alt det her slitage her, og det kan de godt klare. Over længere tid kan man godt snakke om, der var skader. Det er også derfor, når vi laver burstester, når vi trykker, så vil det gå ondt, hvis bursagen er slidt helt ned. Men ja, så hvis vi starter med den første bursa, som er den her bursa sub, bursa subacromialis, og den ligger sådan her lige inde under acromion herinde, og den sidder så fast til acromion, og den er også med til ligesom at reducere slid derinde. Derudover så har vi bursa subdeltoidea. Subdeltoidea ligger under musculus deltoidea, så det er den muskel, som løber herud, den kommer vi også ind på lige om lidt, og der ligger den ind under og sørger for, at der ikke er slitage, og den sidste vi har, det er musculus subscapularis, jeg er ret sikker på, scapularis, som ligger ind under musculus scapularis, og igen fungerer lidt på samme måde som deltoidea, også imellem, at der kommer de her slitager herinde imellem. Yes, der er lidt forhold til bursagerne, hvor de ligger henne. Det var ikke sådan, måske skal jeg gennemgå, men ja. Den næste ting, vi kører, det er i forhold til bicepsscenen. Bicepsscenen, hvis vi tager begge ord, biceps, der snakker vi om biceps brachii, som er den her tohovedede muskel, som er på overarmen. Og når vi snakker om scenen, så snakker vi ligesom om, hvor den slutter og starter hen, de her muskler her. Så hvis vi snakker om, at biceps brachii, det udspringer heroppe fra omkring humerus, det vil sige herop,
ikke helt nøjagtigt på humerus, men omkring humerus. Der har jeg tegnet majus og minus. Og den her bicepsscene her, fordi at scenen er lokaliseret, som den er omkring i mellemrummet her, er der snak om, at den får den her slitage her. Og det der er ved det her, den her bicepsscene her, det er, at rundt om bicepsscenen, der løber der faktisk en form for bursa, lige sammen med den her synovale membran, som vi også snakkede om tidligere, som også løber hen imellem. Og det gør simpelthen, at den bliver beskyttet. Den her scene, som ligger inde i det her mellemrum her, jeg ved ikke, om jeg ligger på at tegne det. Så det ligger altså herinde, den her scene her. Hvis man kan sådan nogenlunde få styr på det. Og der har vi så sådan en slags busser rundt om, sammen med synovale-membran, der gør, at den er beskyttet. Og det er selvfølgelig også værd at nævne, at den ligger inde i det mellemrum der. Yes. Super. Næste punkt, der er nerverne, og her snakker vi lidt om, hvad jeg har tegnet her. Jeg forklarer lidt omkring systemet, hvor vi efter ligesom også tager det i brug, når vi skal snakke lidt om musklerne, hvor nerver og hvor de involverer sådan ting. Så kort sagt, så starter vi her på columna vertebrale, hvor vi har C5, C7, C5 til C8, og vi har også T1 med. Og det er simpelthen de her nakkevivler, rygvivler, der er med til ligesom at danne plexus her. Ja, så det der sker her, det er, at vi har de her forskellige ramier her, hvor de knap nok er startet, de her ramier, de grene løber ud fra hver. Men det der sker her, det er, at de løber ud her, de samler sig både C1 og C8 og T1 starter sig, samler sig, C5 og C6 samler sig, hvor at de ligesom løber ud, det her grønne stribe her skal forestille, at det kommer ud igennem skalenerporten, og skalenerporten, det er selvfølgelig en port, som vi har op ved skalenermusklerne, hvor de løber ud her, hvor de i en form for kroppe, hvis man kan starte at sige det her, hvor de første perifære nerver starter her, som vi også kommer ind på, så jeg gider ikke at sige, hvilke muskelnerver, men det her er det første perifære nerver starter, i hvert fald vi kommer ind på i dag. Derefter så bliver det ligesom forgrenet, og det bliver forgrenet herud, hvor vi efter, der er ikke så meget at sige, altså det forgrener, de samler sig ligesom lidt yderligere ind, og ligesom samler sig, hvor at vi så efter igen kommer over i det her fascikler, altså i bundter. Og det her hvor det bliver spændende, fordi at det er herovre, hvor vi har vi har ligesom tre hoved. Vi har den laterale, det laterale bund, det laterale fascikel, vi har den posterior i midten, og vi har den mediale fascikel. Og det er her, hvor vi har en del perifære nerver, som løber ud her, men det er også her, artiklen også løber. Så, og ligesom vi skal forestille sig, den her artikel, den er så ligesom vores arterie, arterie, som er den her store arterie, som altså forsyner en del blod ud til vores OE. Og hvad kan man sige, hele det her, altså plexus brachialis, det er nerver, som forsyner OE over ekstremiteterne. Så det var lidt kort og sagt omkring det, jeg tegnet her, men vi kommer lidt ind på mere, hvordan er hvorledes, når vi snakker om musklerne. Yes, nu er vi kommet til muskler, og vi opdeler musklerne i, vi har rotatormanchetten, som vi fokuserer på nu, og så kører vi andre resterende muskler efter, som er vigtige, når vi snakker om skulderledet. Ja, tak. Super. Vi starter med rotatormanchetten, som består af subscapularis, spinatus, og infraspinatus og teres minor, som ligger helt bagved. Rotatormanchetten fungerer som en manchet, som ligger rundt om skulderledet og gør, at det ligesom både kan rotere, men samtidig også, at det ligesom holder fast på alle de her dele af ledet, og holder bare generelt fast på ledet og ledskålen. Og det er også derfor, vi ser nogle gange hos folk, som har fået en blodprop, at den her blodprop her kan skylde lammelse, og skylde, at hele manchetten bliver lammet, og simpelthen, at der ikke går lang tid før, at hele ledet går ud af ledet, og at selve humerus, den falder ud af ledskålen. Så den er værd noget. Men yes. Lad os gå videre til musklerne. Så vi starter med, vi har subscapularis. Subscapularis, den udspringer fra facies costalis scapula, og går op og hæfter sig om på minus her. Hæfter sig på minus, som ligger her. Og det står simpelthen for, at den kan lave innerrotation af skulderledet. Den sidder helt om. Så innerrotation af skulderledet. Den bliver innerveret af nerve subscapularis, C5, C6. Så hvis vi går herover på den her tegning her, kan vi se, at det er den, der kommer helt hernede, når vi kommer helt ned og bliver endnu mere grenet ind. Kommer ned på det bund her, på den posturale. Yes. Så
Så går vi videre til næste, som er supraspinatus, supraspinatus og infraspinatus, spinatus. Supraspinatus udspringer for fossa supraspinata, og infra udspringer fra fossa infraspinatum om på scapula. Begge to hæfter sig op på majus, men den supra udspringer for den ligesom på den vandrette facet, hvor at infra hæfter sig på den skruefacet. Så hæfter på vandrette og hæfter på den skru. De her to naver, eller de her to muskler, bliver også innerveret af den samme nerve som før, bare lidt andet sted på plexus. Ligeledes på samme nerve supraspinata. Nerve supraspinata C5, C6. Det er bare lige starten her på trunken her. Den trunkerdel, hvor den perifære nerve ligesom springer udefra og går innerverer. Snakker meget hurtigt. Undskyld. Innerverer. Men den sidste muskel, vi har at snakke om med rotatormanchetten, det er teres minor, som sidder helt herover. Teres minor, den udspringer fra den to tredjedel af oppe på den laterale del af macroscapula og går over og hæfter sig herom helt nede her på tuberculum majus. Og den her, den står også for ud rotation af skulderledet. Og ja, den her muskel her, den bliver innerveret af en helt anden nerve. Stadig ikke plexus, ikke? Men det er ligeledes C5 og C6, men det er også nede på den posturale, og det er simpelthen nervus axillaris, at den perifære nerve går ud fra. Yes, jeg glemte før at sige, hvad funktionen på supraspinatus og infraspinatus var. Supraspinatus, det er, at det adducerer, og infra, det er, at udrotere skulderledet. Yes, videre til næste muskler. Næste muskler, det er musculus deltoideus, vi starter med her. Den har 3 dele. Den har en forreste, midterste, bagerste del. Den forreste del udspringer fra clavicula, midterste del fra acromion, og den bagerste del for spina scapula. De går alle sammen ned og hæfter sig ned på tuberculum deltoideo, som ligger lige under minus. Yes, næste. Jeg skal lige sige, hvad funktionen er her, uden at gå videre. Den forreste del, den står for flektere, adducere, inderrotere skulderledet. Den midterste del står for at adducere skulderledet. Og den tredje del står for extendere og adducere ud og rotere skulderledet. Videre til næste, som er teres major. Teres major udspringer herom fra den laterale del af macroscapula. I kan se macroscapula og går ned og hæfter sig ned på crista teres minoris, yes, som ligger som sådan en meget vandret muskel. Står blandt andet for at extendere og adducere, inderrotere skulderledet. Yes. I forhold til den første, vi snakker om deltoideus, så er det musculus nerve axillaris C6 til C7, som er hernede ved den her fascikel, den posturale, hvor den perifære nerve udspringer fra, eller kommer ud fra, og går ind og innerverer den muskel. Teres major er fra subscapularis, heroppe igen, C5 til C6. Jeg tror faktisk C6 til C7. C6 til C7. Og det er helt hernede igen på den posturale. Ja. Der er ikke så meget tid tilbage, så jeg forklarer lige meget kort om pectoralis major og latissimus dorsi. Den ene sidder her foran som brystmuskel, og den anden sidder meget bag på ryggen. Funktionen her på pectoralis major, det er, at den adducerer og sænker på scapula om bagpå, og også med til at flexere og adducere og skulderledet. Yes, det muskel, eller nerve, vi snakker om her, det er nerve pectoralis, som udspringer fra C5 til T1, altså faktisk med alle sammen her. Men den perifære nerve udspringer mere konkret fra fasciklen på den mediale fascikel, og går ind og innerverer der. Den næste muskel, vi snakker om, den sidste, det her, det er latissimus dorsi, som udspringer fra rigtig mange viljer bagpå, som fylder meget rygsøjlen, eller fylder meget ryggen, og går og hætter sig op på tuberculum minor, her om bag her på armen, på gønnen. Den er også med til at adducere og sænker scapula.
Den her nerve, den udspringer fra C6 til C8, eller nerven C6 C8, og det er fra den mediale nerve, posturale fascikel, at den går ind og innerverer. Super. Sidste punkt, som vi også gør hurtigt, det er arterier, og der fokuserer vi på selvfølgelig på arteria axillaris, hvor vi starter med den første del, og det er den subscapulaire del, og den løber altså herom bag ved clavicula, herom bag på brystvæggen, som det også kaldes, det her om bagved, og er med til ligesom at forsyne meget musklerne i det område, som er et rimelig stort område. Og det er sådan noget som latissimus dorsi, det er sådan noget som pectoralis major, det er også helt på skuldermusklerne, sådan noget som deltoideus, og så videre, biceps brachii, triceps brachii. Ja, og så har vi, den går så videre en anden gren, som den her circumflex-gren her, som er om bag på scapula her, som også er med til ligesom at innervere, er med til ligesom at blodforsyne de muskler, som løber bagved. Så ja, vi har axillen, som starter med den her subscapularis gren her, og løber videre i andre små grene ud, som er den her circumflex-gren. Jeg ved også ikke, hvad det hedder på dansk. Axillen løber selvfølgelig også ud i hele armen, og med til at også forsyne de underarmsmusklerne og musklerne ud i hænderne. Jeg er ked af, at jeg blev meget overfladisk det her. Det håber jeg, ja, men tiden også vil være gået. Så tak for nu.